Vi er to helt almindelige unge mennesker. Nemt jo. For sådan mørket for ringen. Der er så mange andre har valgt at holde sabbatår efter gymnasiet. Endnu en af de idéer, der virkelig godt får tegnet mig. I 3 måneder rejser vi rundt i Sydamerika. Men hvad gør det egentlig ved os? Men det er helt vanvittigt at vågne op til den her udsigt. Bliver vi klogere på livet? Pludselig så giver det mening. Al den tid, man har lagt i at lave sådan noget slavearbejde, når man kan bytte det til det her, så virker det okay. Eller er det egentlig bare spild af tid og penge? Jeg har ret mange penge tilbage, fordi jeg lige har været op. Lidt fucking kaos. Hvad fanden laver jeg her? Vil vi finde sandheden om sabbatåret? This is my country, my damn country. Give me my country, you can keep the rest. This is my country, my damn country. And it don't mean a thing if you don't pass the test. If you ain't never cheated or been cheated on, then take off your boots, you rhinestone fraud. Jeg sidder lige og læser lidt om Colombia, som vi skal til i dag. Lidt om sikkerhedsforholdene og sådan noget. Jeg kan se, det er ret slemt. Der er rigtig meget kriminalitet, meget tyveri, røveri. Der er nogle terrorangreb, der var sket i 2018, og der var ret mange. Jeg håber, de overdriver det her, fordi det lyder ikke specielt rart, men man skal i hvert fald have respekt for det. Jeg er sikker på, at det nok skal gå. Vi er på vej op til et bjerg, og vi aner ikke noget om det. Vi ved det højt op. 3 kilometer. Er det selv en kolibri? Rimelig cool. Emil, det tæller altså ikke, at man har set et billede af en kolibri. Okay. Så er vi bare nede i morgen. Torsdagens ord. Cupido. Cupido. Hvilket er? Hvad var det, jeg fortalte dig i år? Det var amor. Dagens ord i dag er... Fuck. Acabadabrande. Abraca. Sig det lige. Abracadabrande. Abracadabrande. Det kan jeg ikke sige. Hvad betyder det? Det er noget, der er sådan lidt mærkeligt. Okay, så det skal vi lære. Det er faktisk vildt hyggeligt deroppe. Ja, så der var det, at man skal sørge for at komme ned igen, inden det bliver mørkt. Fordi det her område, det er mega kendt for, at fordi det er sådan en turistattraktion, det her. Så lige snart det bliver mørkt, så når folk kommer ned herfra, så bliver det bare mega rullet. Når vi er ude og køre i taxaer og sådan noget, så har vi lige spurgt dem, er det her et sikkert område? Og så siger de bare, nej. Og I skal ikke have nogen værdifulde ting på jer. Brande. Abra. Abracadabrande. Abracadabrande. Sí, es muy... Abracadabrande. Vi har spænet rundt for at finde den bus, vi skulle med. Vi fik lige lidt stress på, fordi tiden den løb fra os, og jeg tænkte, bussen den kører sgu nok uden os. Det lykkedes. Vi fandt den. Meget fan. Så vi har kun sådan en restestop nu, og en resteplads. Vi har købt verdens dårligste toast. Jeg kan ikke finde ud af, hvor lang tid vi er her, så det var det eneste, vi lige turde købe. Da vi spurgte bussefar, hvor meget tid vi havde her, så fik vi bare at vide, hvad klokken var. Så. Det er super ringe, det her. Men vi er på vej. Døgning og hællinger, her kommer vi. Klokken er 7:30. Mads er lige vågnet. Jeg har været vågen i et stykke tid. Vi har købt noget kaffe, som bliver sådan en god idé, indtil vi begyndte at køre. Hvor det slog os, at skoldhed kaffe og rigtig dårlige veje er en meget spændende cocktail. Så der er allerede blevet spildt helt vildt hernede. Endnu en af de idéer, der virkelig godt får tegnet mig.
Så vi nyder vores bumpy ride med helvedes kaffe. Så vi skulle være der. Vi har kun været over et døgn på vejen nu. Så vi er lidt trætte. Så vi troede, det var aircon med, det var der ikke. Så gik vi sådan en fane her. Og den kører lige ind over sådan en trækant hertil. Så der er lige 10 cm. Ej, det er slet ikke fornøjeren. Jeg skal ikke derop. Så har man været så smart. Ikke herude. Eget toilet. Det er dejligt. Ikke nogen håndvask. Fordi håndvasken, den har vi gemt inde ved siden af. Som er badet. Og det lukker ikke ind til os. Så har vi fået håndklæder. Og kvaliteten stinker lidt. Det er så fint nok ud. Så har vi dørmåtten her. Med fnuller på. Ej, det er simpelthen for noget om det her. Men vi er blevet enige om, at det er Emil, der skal have det. Ej, jeg vil se mig ikke. Den er altså slået om det her. Fordi kromotter her, hun sagde, at, at jeg skulle have det der. Og Emil skulle have det der. Så. Det er super stærkt. Det er det, hun sagde. Okay, plat eller krone. Med mønter, vi ikke fatter. Det er krone. Hvad fanden vil du være? Plat. Den er vigtig. Den er vigtig, den her. Yes. Åh, i Norden. Ej, så får det yes. Men det var en fair afgørelse. Ja, det er ikke engang brugt mig. Ej, hvor er det nederen, det her? Nå, tager du et bad? Jeg skal have luft tørre. Ej, du kan da lige tørre det værste fnuller væk med hånden. Kan man ikke. Emil, han sidder ude på tønden. As usual. As usual. Vi skal ud og dykke lige om lidt. Vi kom sgu til at... god luft, den her. Er det det? Jeg kan ikke selv lufte. Vi besluttede os for at tage et advanced kursus i stedet for. Det tager 2 dage med 5 dyk. Så lige nu er vi ved at gøre os klar. Det vil sige, at vi lige skal have frokost. Og det bliver den gode Oreo. Hvor vi skulle lære en hel masse nye ting. Nogle af dem er ret svære. Men de gik meget godt. De fik meget ros. Så vi har ikke noget strøm. Og vi har ikke noget vand. Intet virker. Det er jo træls. Ja, altså jeg skulle gerne være helt ladet op, når vi skal afsted på den her tracking tour. Men der er ikke noget strøm. Og der er ikke noget vand, så jeg kan heller ikke vaske mit beskidte tøj. Og vi kan ikke have penge til at betale dykkerstedet for vores kursus. Så velkommen til Colombia, I guess. Så er sket der noget, og der er lys. Kan vi vide, om vi har vand? Nej. Det er en forbedring. Det er fandme vigtigt. Der er sgu vand igen. Så skal der vand til strutter, drenge. Det er noget, vi har set frem til. Det er det bestemt. Jeg skulle få lov til at tisse, og jeg vil få lov til at vaske mine underbukser i håndvasken. It's all good. Du må også godt vaske mine. Nej. Vi er nu på vores 5-dages track til The Lost City her i Colombia. Super ubehageligt her. Det er pissehammerende varmt. Man kan godt sige, at vi er blevet ramt af det her rejsemag. Ja,